Vi er i Magleby på vej til Vimmelskaftet, et lille stræde her, et stenkast fra kirken. Vi skal besøge to giftfri haver. Den ene hos Maja Bojko, og den anden hos Lisbeth Behring. Vi har kommet til Møn i mange år, fordi vi har et sommerhus, eller havde et sommerhus på øen. Og så fandt vi grunden her i 2003, som vi købte, fordi udsigten her er bare enestående smuk. Og så begyndte min mand at bygge på et hus, tegne og bygge på et hus, og det tog mange år, så huset blev først færdigt i 18, og i 19 begyndte vi at anlægge en have. Det var så heldigt, at vi fandt ud af, at et rigtig dygtigt par botaniker og naturmennesker bor som naboer. Så Lisbeth og jeg, vi blev hurtige venner og snakke om natur og haver og planter. Og så blev vi også medlem af det her giftfri have organisation under praktisk økologi. Og det ansporede os begge til at tænke lidt mere omkring havernes natur, omkring det ikke at bruge unødige giftstoffer, men forsøge at holde haverne naturlige. Og på den måde skabe mere liv til den natur, der også er omkring os. Hvis man stiller rum i sin have til rådighed, jamen så vil naturen finde vej. Det primære for mig, det er min køkkenhave og æblelunden. Det er det at kunne dyrke sine egne ting og måske blive selvforsynet. Vi opsamler alt vandet fra tagene og bruger det delvis, hvor vi gemmer på vandet i nogle tanke, og delvis resten af vandet løber over til nogle damme. Vi har to små søer eller damme på grunden. Det er min vilde blomsterbed, der er her imod den meget blæsende bakken. Og det er faktisk kun vilde planter. Delvis så kan man blive forbløffet over, hvor mange forskellige farver og former der er. Der er også den folde, der er ikke noget ukrudt. Alle planter er velkommen her. Og man skal ikke vande, man skal ikke gøre noget. Det passer stort set sig selv. Meget er afblomstret, der står som frø. Og det er også fantastisk, fordi fugle kommer og spiser af det. Og man kan faktisk se stilitser sidde her på kornblomster. Og man skulle ikke tro, at det var muligt for dem at balancere, men de sidder her og spiser frø. Derfor bliver de ikke fjernet, men man får lov at blive stående vinteren over. Altså vilde blomster, altså delvis så er det selvfølgelig det, der finder selv vej. Det får man som oftest mest succes med. Man kan købe frø, og der er forskellige leverandører. Og der vil jeg især måske gøre opmærksom på, at man skal have vilde danske arter. Nogle af de her såkaldte vilde frøblandinger har nogle udenlandske arter. Og hvis man skal skabe diversitet for danske insekter og dyr, så skal man holde sig til danske arter, ikke til udenlandske arter. Og derfor er det også godt at gå og simpelthen samle frø i lokalområdet. Og her er jeg specielt glad for den her ærekoved, som vokser vildt her på Møn, og som er en relativt sjælden plante, der er rødlistet. Jeg synes, den er utrolig smuk, og den har fundet sig så godt til rette her. Rødlistet, det betyder, at den er på liste over planter og dyr, som Naturstyrelsen har lavet, hvor de graduerer planternes grad, hvorvidt de er truet eller ej. Jeg er så heldig, at min mand har bygget den her fantastiske drivhus, som vi nu kalder orangeri, fordi man kan også opholde sig her.
Og der har vi forsøgt at dyrke tomater på en måde, jeg vil faktisk anbefale alle at prøve. Fordi man kan få tomater meget tidligere i Danmark, end man ellers ville kunne. Og det vi gør, er, at vi henter nogle halmballer, som helst skal være usprøjtet hos en landmand. Og så kommer man gødning og vand, og det sker allerede i januar måned. Og cirka en måned senere kan man faktisk plante tomater. Og det er fordi, at den her nedbrydningsproces, der er startet ind i halmen ved hjælp af gødning og vand, det er bakterielle processer, der gør, at temperaturen kan komme op på måske 60 grader i begyndelsen, og så falder den ned til behagelige 25 grader. Det opvarmer hele rummet, men først og fremmest giver det den her varme til rødderne. Så de små tomatplanter kan allerede i februar blive plantet ud her og vokse. Ja, men så vil jeg nok måske vise jer vores vandanlæg og vandingssystem. Fordi vandet her i drivhuset, det kommer faktisk fra tanke, som samler regnvandet op, og de står lige udenfor. Jeg sidder her ved vores ralrande, som leder vandet fra husets tage til vores lille sø eller dam. Og den blev gravet ud. Den er måske cirka en halv meter dyb og furet med en gummimembran, således at vandet ikke siver ned, men simpelthen bliver ført til søen. Og så ligger der sten, som vi har købt ind i den lokale grusgrav. Så på den måde kan vi føre overskudsvandet fra vores hustage ned i søen. Så det er udelukkende regnvand, der er i søen. Nå, men jeg er kommet her, for jeg vil gerne finde snogen. Den har fundet... Ja, der er den. Den svømmer. Den har kommet her for 3-4 dage siden. Og det er nok fordi, at vi har grønne frøer i dammen, så den forsøger nok at få noget mad. Hele den her lille dam, den blev anlagt sidste efterår. Og jeg synes, det er utroligt, hvor meget liv, der allerede er kommet. Den er gravet ud, hvor det dybeste sted er måske 1,30 meter. Og det for at holde det frostfrit året rundt. Så ligger der en membran, og så har jeg hentet købt nogle planter, så der er lidt grundlag. Og så har jeg hentet nogle spande med vand fra nabosøen. Og der har bare været tilstrækkeligt med æg og larver og insektlarver. Så det er faktisk mylder og liv. Der er snegle, og der er forskellige dafnier og vandkalve og masse af mad til mine frøer, som nu desværre også er blevet mad for snogen. Her er vi i vores frugttræve, hvor vi har 14 forskellige slags æbler, men også blommer, kirsebær, pærer. Og æblerne, der er 14 forskellige slags, som er fordelt over året. Så lad os se, de første, som er bøgcitronæble her, de er modne og kan spise snu. Og Discovery her er bagved mig, som er dejlig rød og ser næsten spise klar ud. Og sådan har vi til æbler, der først skal plukkes i november og kan gemmes til vinteren. Det er rigtig mange æbler. Alt for mange til, hvad to mennesker kan spise. Så vi bruger stor parten af dem til æblemost, og så laver vi også æblesider af det. Igen bruger vi den giftfri princip, så vi bruger ikke nogen sprøjtemidler, men forsøger at bekæmpe især huller i orme,
som er forårsaget af larver af æblevikler, ved hjælp af nogle fælder, som er sådan nogle plastikhuse, hvor der er noget klæbrig materiale, og en lille kapsel med feromon, som tiltrækker sommerfugle. Og på den måde kan man begrænse i hvert fald den angreb på træerne. Vi bruger Balde Boskop som absolut det bedste æble til både most og bagefter cider. Og jeg ved, at der findes nogle specielle cidertyper, der skulle give mere smag, men vi kan godt lide den sødme og den lidt rune og fede smag, som Balde Boskops most giver. Her sidder vi foran min stenhave, eller alpinhave, som den også hedder. Og her har jeg tilladt mig at have nogle udenlandske arter. Men dog har jeg også nogle danske ting. For eksempel den her, som hedder kuldemuseurt, som er meget spøjsplante, men den vokser lokalt her på Møn. Med den her varme, soleksponerede stenhave, håber jeg, at måske lokke nogle firebin og andre dyr, som kan godt lide at sole sig i varme steder. Og måske skabe et lidt anderledes miljø for os og insekter. Vi dyrker nogle grøntsager under nat, og det er kål, porre og gulerødder. Og med porre har vi haft en rigtig slem oplevelse med minerfluen, der faktisk har larver, der æder sig igennem porren indefra. Så derfor måtte vi købe i dyr domme birnet, der forhindrer selv en lille bitte minerflue, som er under en millimeter lille, og komme ind og flyve. Man skal bruge nattene meget tidligt, fordi nogle af de her sommerfugle kan man se flyve i maj. Og med hensyn til minerfluen kan den også være tidlig på færd, og så gulerodsfluen. Så faktisk, jeg sætter nattene på lige så snart jeg har sovet eller plantet, eller udplantet grøntsager. Og så lader jeg det blive så længe som muligt. Fordi man kan ikke engang regne med, at fordi det bliver lidt køligere i luften, så kan man få den her Indian summer, og så kommer sommerfuglene igen og fluer. Så lang tid som muligt, indtil man høster. Vi kan se, hvordan de her gulerødder har det. Kan jeg se, der er nogen, der er helt... se nu her. Nu går jeg og reklamerer for Giftfri Have, som jeg har meldt mig til sidste år. For jeg synes, det forpligter til at gøre det, som man måske vil være lidt tilbøjelig til at glemme, når der kommer nogle irriterende insekter, eller snegle, eller når ens grøntsager bliver invaderet. Og fordi at man har meldt sig til, så forpligter man sig til nemlig undgå at bruge gift. Og i det forbindelse, så synes jeg, at Landsforeningen Praktisk Økologi og Danmarks Naturforening, der sammen har dannet den her giftfri have organisation, kommer med nogle gode råd. De siger ikke bare lade være med at gøre det, men de giver faktisk gode råd, hvad man skal så gøre i stedet for at holde sin have og drivhus og frugthave og roser og belægning fri af det ønskede, om det så er planter eller dyr. Det er ikke noget grund til at hælde gift på i de små private haver.
Vores have er anlagt i 1718, i forbindelse med, at vi byggede huset i 2017. Og det er så på stort set bare mark på det tidspunkt. Fordi det hele var jo pløjet op i forbindelse med byggeriet, og der er lagt jordvarmeslanger ned i store dele af haven. Så vi startede med bare jord. Det eneste, der stod her, det var sådan set hækkene, som er rigtig gode, fordi de er vindfaste og godt kan lide at være i Danmark. Overordnet set, så har jeg haft en idé med haven, at jeg ville lave en vild med vilje have. Og det ligger der rigtig mange ting i, de begreber. Fordi med vilje, det er det jo, når man laver have altid. Men jeg kunne godt tænke mig at få noget vildt ind i det i med vilje haven. Og der ligger også i det, at haven er ligesom i to afdelinger. At der er en med vilje have, som er meget heroppe, hvor det er stauder, ikke hjemmehørende planter, som mest er. Og i en anden halvdel af haven, der har jeg vilde danske arter, som skal bidrage til biodiversiteten. Fordi jeg rigtig godt kan lide, at det summer af liv, og der skal være masser af insekter og alt muligt kryb og kravl i min have. Denne her del af haven, altså med viljedelen, den er anlagt, så jeg har forsøgt at lave nogle rum, som er rigtig rare at være i. Og så er bedene meget med stauder. Jeg kan rigtig godt lide stauder. De er lette at holde. Der er ikke så meget luearbejde, når de er kommet op og dækker jorden. Og så har jeg tænkt, da jeg plantede dem, at der skulle være noget til alle årstider. Så der er hele tiden noget, der blomstrer. Faktisk næsten fra januar og til ind i december måned. Og det er også med tanke på insekterne. Så de skal komme og have pollen og nektar fra de her planter i stauderbedene. I denne her del af haven, der er der også en del arter, som faktisk er vilde danske arter. Nogle af dem har jeg plantet ud, fordi jeg synes, de passer godt ind. Og andre er kommet af sig selv og har fået lov til at blive stående, fordi de passer godt ind. Og det er for eksempel blåhatten, som vi kommer forbi dernede, som egentlig er en vild dansk art, som insekterne er rigtig glade for. Og den står altså midt i mit stauderbed og er rigtig fin. Men lad os gå ned og se på den mere vilde del af haven. Men lad os lige stoppe ved blåhatten her. Den vilde danske planteart blåhat, den har fået lov til at stå i mit stauderbed, sammen med alle de tamme, som jeg kalder dem. Fordi jeg synes, den passer godt ind. Og de er jo alle sammen gode nektarplanter til insekterne. Men jeg tror lige, vi skal tage et stop mere over ved solhatten herovre i det andet stauderbed. Alle stauderne i den her del af haven, de er valgt, så de er insektvenlige. For eksempel denne her solhat, som er en rigtig god nektarplante. Der er rigtig mange bier og sommerfugle og biller, som godt kan lide at komme og spise hos den. Men så skal man jo være opmærksom på, at det er jo ikke nok at tilbyde nektar og pollen til insekterne. De skal også have noget at leve af om vinteren, eller rettere deres larver skal have noget at leve af om vinteren. Og det dur sådan en ikke til, fordi den er ikke hjemmehørende i Danmark, og derfor er der ikke så mange eller nogen insekter, som er tilpasset den og lever på den om vinteren. Det er noget helt andet med de vilde danske arter, fordi de har været her i rigtig lang tid, og derfor så er der en hel masse insekter, som er tilpasset dem og som lever på dem. Men lad os gå videre til den vilde afdeling. Ja, så er vi i blomsterengen. Og jorden her, den er leret, stiv og næringsrig.
Så da vi anlagde blomstsengen, så startede vi med at blande grus i jorden hernede, hvor den skulle være, for at minimere næringsstofferne en lille smule. Det lykkedes ikke helt, men så kan man gøre nogle andre ting. Men derefter så såede vi så en frøblanding ud, og der skal man være opmærksom på, det var vi i hvert fald, at det er hjemmehørende danske arter, og helst så mange flereårige arter som muligt. Fordi hvis der er mange enårige arter, så kommer de jo ikke igen næste år. Og de er som regel heller ikke så gode til insekterne at overvintre i. Men her kan vi så se blomsterflora. Der er rigtig mange forskellige danske arter. Der er for eksempel den lille gule kællingetand, som står her og rundt omkring mange steder, som var i frøblandingen. Og der er der rigtig mange insekter, som godt kan lide at være på den. For eksempel den meget, meget flotte sekspættede køllesværmer og blåfuglene, en hel række af sommerfugle, der kan bruge den som foder til deres larver. Så kan man se, hvis man kigger forskellige steder i blomsterengen, at der er meget stor forskel på højderne af de her vilde stauder, som det jo er, ikke? Vilde danske arter. Og det er fordi, vi slår blomsterengen en gang imellem, og der eksperimenterer vi lidt med, hvornår vi slår den. Nogle steder, der er blomsterengen blevet slået i marts og i maj, og skal slås igen til september og oktober. Det er for eksempel sådan et stykke som det her, og det stykke bagved der. Hvorimod den her del af blomsterengen, den er kun blevet slået i marts. Så den har altså fået lov at stå noget længere tid. Det kan man tydeligt se på højden. Men ideen er, at jeg vil gerne have, at det er forholdsvis lavt, så der kan komme lys ned til planterne, og så kan diversiteten, mangfoldigheden af de vilde urter blive større på den måde. Jeg synes også, det er pænere at se på, og så kan man også gå ind i det lidt lettere. Men hvis jeg gerne vil have det, så er jeg nødt til at slå blomsterengen på bestemte tidspunkter. Måske lidt tit her i begyndelsen. Og så selvfølgelig lad blomsterne ligge, hvis de havde sat frø, så de kan smide frøene, og så ellers fjerne materialet fra stykket, så jeg langsomt udpiner jorden, så der kan blive en større biodiversitet. Vi slår med læ hernede, og så ligger det jo så der bagefter. Så spørgsmålet er, hvad skal man så gøre med det? Og der gør vi jo så det, vi har et princip her i huset, at vi vil køre så let til genbrugsstationen med plantemateriale som muligt. Materialet skal blive i haven, og vi vil forsøge at kompostere det, så vi kan genbruge det nogle af de steder, hvor der er brug for gødning. For det er jo en giftfri have, hvor vi ikke bruger kunstgødning. Så afklippet her fra blomsterengen, det store mængder, det bliver lagt, og så komposterer det. Eller også, så går vi for eksempel over og lægger det på nogle af vores bede i køkkenhaven, hvor det ligger i store bunker. Sidste år, der lagde vi en del af afklippet fra blomsterengen her i vores køkkenhave. Vi skulle lave et nyt bed, og så lagde vi en ordentlig stak. Det var fyldt faktisk helt herop til, da vi lagde det. Og så faldt det jo sammen. Det komposterer jo undervejs, og så var bunken blevet noget mindre i foråret, da jeg lagde kartofler i det. Jeg lagde kartofler ind i bunden af afklipsbunken. Nu er den så faldet endnu mere sammen. Men ideen er så at lave de her høkartofler, som vi kalder dem, hvor der ikke rigtig er noget jord indblandet, men hvor man så kan gå ned, når kartoflerne er kommet op og er blevet lidt større, og så kan man plukke dem herinde i høbunken. For eksempel er der en lille en her, de er ikke blevet helt så store, som jeg vil have dem. Vi har anlagt en bålplads et sted i haven, hvor der er rimelig læ. For der skal også være nogle steder, hvor det kan være rigtig rart at sidde på en dag, som det blæser, som for eksempel i dag. Og det kan man bruge til rigtig mange ting.
selvfølgelig kan man have bål hernede, men det er også rigtig rart, det bruger vi det meget til, at sidde og så bare snakke, drikke en kop kaffe eller te. Vi startede med at grave et stort hul, og så har vi fyldt stenmel, altså knust granit i bunden, faktisk efter det første år, fordi at der kom så meget ukrudt op, og jeg vil gerne have, at der kom lidt mindre, for jeg gider faktisk ikke at luge. Så derfor så har vi fyldt stenmel i her i bunden af bålstedet. Og så har vi så sat en stenrække, som er sten gravet op i forbindelse med byggeriet, da vi byggede huset. Så de har fået sådan anvendelse rundt omkring i haven. Og rundt om bålstedet, der har vi så placeret bærbuske, så vil gerne være sådan selvforsynende med solbær og rips og stikkelsbær. Og så som noget nyt har jeg plantet aronia. Og det giver så meget, så nu skal jeg til at finde ud af, hvad jeg skal bruge dem til. Bag ved bålstedet, der har vi et lille vildt krat. Der er hunderoser og havtorn, og det har bredt sig. Og inde under det og i kanten af det, der står der en masse brændenæller, og det er fuldstændig umuligt at komme derind, undtagen for hundene lidt en gang imellem. Men inde i det her lille krat, der har vi de sidste 2 år haft ynglende tornsanger. Og tornsangeren er en lille fugl. Den ser ud som om, den har fået unger på vingerne begge år. Så det er vi rigtig glade for. Her langs sydsiden af grunden, der har jeg så det, jeg kalder min grøftekant, op af hegnet ud mod markerne. Og det skal lige siges, at hegnet er sat, fordi vi har 2 hunde, som vi gerne vil have bliver inde i haven. Men her kan man så tydeligt faktisk se forskellen på der, hvor vi har pløjet op og sået den vilde blomsterblanding. Og så ude på den anden side, hvor der ikke har været gjort noget, og højst er der kommet lidt gødning og lidt sprøjtemidler ind fra markerne ved siden af. Der er virkelig stor forskel på, hvad der står af vilde planter og græsser der. Det er meget tørt, det her stykke. Men der kan man så for eksempel se, at det kan sådan en plante som den vilde gulerod rigtig, rigtig godt lide. Og den står her hen af og har det rigtig godt. Og det her, det er så hundenes have, kunne man kalde det. Den del af haven, hvor hundene kan være, når de er alene hjemme. Og de har et stykke græs, hvor de kan rende og lege og løbe rundt og hvad de ellers gør. Og så har vi ellers også lånt noget af haven til at have æbletræer. Vi har også lidt udenfor. Og om bagved har vi noget humle. Og så har vi i øvrigt brugt en hel masse af de sten, yderligere sten fra byggeriet, som kom op af jorden, til at lave det der stengær, som så er forbeholdt det vilde dyreliv og planteliv. Og det er jo det er ikke kommet helt så meget op endnu. Det kommer. Der er brumbær på vej, kan jeg se. Men ellers er det jo rigtig godt at have sådan et stengær. Fordi der kan humlebierne bo. Jeg tror simpelthen også, der godt, der kan bo en snor og en salamander inde imellem stenene om vinteren. I bunden af hundenes have, der har vi en humle, der snor sig vildt. Vi har fået den af vores svigersøn. Og på de her 3 år, der har den altså haft det godt, ser det ud til. Det ser ud som om, at der kommer rigtig mange humleblomster på i år. Så nu glæder vi os til, at svigersønnen måske laver os en rigtig god øl af denne her humle.